Velkommen til kanalen i dag, too soon i dag, der skal vi snakke om, hvordan og hvis det er her, paranoid skizofreni. Jeg har paranoid skizofreni, og det vil sige, det er angst, og det er stemmer. Det vil sige, det stemmer ind i hovedet, det lyder som om, at der er nogen, der snakker her for eksempel, og en anden, der snakker her på en gang. Og de fleste af, hvad hedder det, paranoid skizofreni personerne, der har stemmer i hovedet, har meget negative stemmer. Så jeg synes, I skulle prøve det, ligesom vi har det en gang imellem, når det går rigtig amok. Og vi har, de fleste af os har det, ved at det er 24 timer i døgnet hele tiden, og det er, spørgsmålet er bare, hvor mange personer det er, der snakker til en på én gang, og nogle gange så er volumen drejet helt op, og det vil sige, de råber og skriger ind i hovedet på en. Så jeg synes, vi skulle som sagt prøve at lave et forsøg nu. Så hvis I følger med, hvordan og hvis jeg kan være, jeg skal gøre det, så kommer det her. Det første, I skal gøre, det er, at I skal tage høretelefoner i jeres ører og skrue op på, hvad skal vi sige, halv styrke. Derefter skal I, hvad hedder det, lukke øjnene, og I må ikke åbne øjnene, før jeg siger, at I skal åbne øjnene. Okay? Håber, I har gjort det. I får lige nogle få sekunder til, at I hurtigt gør det. Super. Så går vi videre lige om lidt. Boom. Okay, nu har jeg noget for ørerne og for øjnene, og jeg skruede godt op for lydstyrken, så nu skal I prøve at høre, hvad en stemmehører hører, når det er rigtig, rigtig slemt. Han hører, du er godt nok uduelig, hvad fanden laver du, hvorfor slår du bare ikke den der person? Han er da godt nok irriterende at se på, hvad fanden laver du her, hvorfor falder du ikke bare om at dø, det er kraftigt med, at det er irriterende, du ikke kan finde ud af noget som helst, du kan ikke lave noget som helst, der er rigtigt. Hvorfor slår du ikke bare dig selv ihjel? Det kan du vel ikke engang finde ud af. Altså, det er godt nok irriterende, hvad alle de mennesker, de tænker alt muligt ondt om dig. De tænker, hvorfor, og kæft hvor du grim, og kæft hvor du udulig, og hvad fanden laver du i den her verden? Og det er alle dine veninder og venner, synes godt nok, du er en pestilens. Jeg synes godt nok, du er mega grim. Hvordan kan det være, du er så skide grim? Hvorfor synes du ikke bare... Altså, alle andre mennesker synes, du er udulig, og du har intet noget som helst grund til at leve. Hvorfor hopper du ikke bare ud for det tog? Så prøv at høre det på repeat hver evig eneste dag, hver evig eneste sekund. Og så prøv at forestille dig, at du skal lave en samtale med en anden person. Det med at lave en samtale med en anden person, det synes jeg, vi skal gemme til næste gang, at jeg laver en video som den her. Så den her video, der er jeg ikke sjov, eller laver fis med det hele, eller sådan noget der, fordi det er mega, mega, mega vigtigt, at I kan forstå, hvordan og hvorledes det er at have stemmer i hovedet. Jeg kommer også med en part, hvor vi snakker om, hvordan og hvorledes det er at have ADHD, og hvordan og hvorledes det er at have angst. Hvis I kender nogen, der har angst, eller stemmer, eller sådan noget, så lige tag det stille og roligt, fordi at nu har I fået en lille bitte smag på, hvordan og hvorledes det er at høre stemmer. Og I skal prøve at forestille jer, at det der, det er 24 timer i døgnet. Det er også, når du sover, du kan blive vækket af det. Så lige tænk over, hvad I siger til folk, der har stemmer i hovedet. Skal vi ikke sige det? Og så ses vi næste gang i part 2, hvordan jeg viser jer, hvordan og hvorledes det er at have stemmer i hovedet, negative stemmer i hovedet, og snakke med et andet menneske. Så I må fortsat have en rigtig god dag. Hej hej.